Det er lige meget. Hej David Cameron. Hvad er din overbevisning, og hvordan vil du styre et samfund? Ja, men jeg er jo en liberalist. Så for eksempel i Danmark, der vil jeg sænke skatten. I hvert fald for de rige. Og fordi at ja, de rige, de er ikke rige, fordi de er heldige. De har kæmpet og knoklet for at blive rige og tjene en masse penge. Derfor synes jeg også, at de skal have lov at bruge dem. Og jeg mener, at det faktisk er de fattiges egen skyld, at de ikke er blevet til noget mere, og dermed ikke tjener lige så mange penge. Tak skal I have. Hej Karl Marx. Hvad er din overbevisning, og hvordan vil du styre et samfund? Jamen, jeg går altså ind for socialismen. Det er inden for et godt samfund, hvor alle har den samme stilling i samfundet, sådan så de fattige, de kunne gøre det samme, som de rige kunne. Vi skulle have en høj skat, sådan så alle de fattige kunne få det samme, som de rige kunne. Komme på sygehus og andre ting. Og så skal samfundet altså også have et ansvar inde i det her. Det står jeg altså inden for, at de skal. Og hjælpe alle i samfundet, og ikke kun de rige. Tak til Karl Marx. Ja, vi er så her med Donald Trump i dag. Hvordan vil du styre Danmark? Og hvad står du inden for? Jeg står inden for den konservative holdning, hvor at man ikke tager de gode ting og beholder dem og skiller sig af med de dårlige ting. Så for eksempel i Danmark, der fungerer velfærdssystemet rigtig godt, og jeg vil ikke rigtig lave noget om på Danmark, men i USA, der vil jeg gøre, så de rige vil stadig være lige så rige. Eller de så rige vil blive rigere, og de fattige vil blive fattigere. Hvorfor vil du have, at de skulle blive fattigere? Fordi det er jo det, han faktisk står inden for.